Jeg er Severus Snape, og det her det er Ginny Weasley. Vi er her for at fortælle om økosystemet, og hvis der bliver filmet op, så kan man se det abiotiske system, som giver liv til det biotiske system, som er dyr. Man kan se en fugl derovre. Og mennesker. Og her kan vi så se et blad. Og det er fotosyntese. Der er det solen. Nå nej, det var ikke mig, der skulle. Hvor fanden er den? Solen er bag skyerne. Som så lyser ned på bladet. Og det giver det så liv, og så det danner sukker. Eller glukose, har jeg ret? Sig fotosyntese. Det har jeg sagt. Det er fotosyntesen. Sig den. Nå, og formlen for fotosyntese er så CO2 plus H2O plus lys. Det giver så O2, 6C, H12, O6 plus ATP. Som ATP er så energi. Respiration, det er, hvor vi trækker vejret dybt ind, og ud kommer der så CO2. Så vi trækker O2 ind, og der kommer CO2 ud. Og formlen for det er så modsat af fotosyntese. Det er C6, H12, O6 plus O2 plus ATP, som så giver CO2 plus H2O. Her ser vi græs og jord. Og græsset, det skal have, det skal vokse. Og det er noget, man kalder vækst. Så den skal have uorganiske ting. Så den kan danne DNA og proteiner. Der findes 3 konsumenter. Planteædere, nedbrydere og rovdyr. Au! Det bruttoprimære produkt er den samlede fotosyntese, der bliver kaldt det. Den samlede vækst er nettoprimærproduktionen. Fødekæden er en kortlægning af, hvem der spiser hvad. Og fødenet, det er egentlig det samme, bortset fra, at det understreger mere, at det er et net af føde. Der findes 3 konsonanter. Samlet tilvækst omtales som nettoprimærproduktionen.